De skal også bare vide en ting. En fejl, og så straffer argentinerne. Ja, det ved de også godt, og derfor skal de være fuldstændig fokuseret på hver evig eneste sekund i anden halvleg. De har fået et rigtig godt udgangspunkt med 0-0 i pausen. Det er ønsket resultat for deres træner her, så derfor skal de ud og levere det samme igen. Men jeg tror simpelthen ikke, at gøre, at Argentina kan spille så dårligt i den her. Altså, lige ja, derfor synes jeg ikke at være voldsom. Altså, fordi selvom de forsvarer meget, så er de jo ikke svinske. Altså, de er jo ikke rundt og sparker med sig ned eller nogen af de andre. Og I skal have mange tak for alle jeres Twitter-beskeder på #VM. Husk, I kan se højdepunkter for det her opgør, for der må der komme nogen på vores hjemmeside, DR.dk. Alle mulige forskellige kameravinkler, og så vender vi ellers stærkt tilbage efter det her opgør med masser af højdepunkter. Lad os nu håbe, at de kommer i gang, de her superstjerner fra Argentina. Tag det bare og se, at vi kan få dem lidt i gang, Henrik og Bjarne derovre. Det kan være, at vi kan råbe lidt til dem, så sker der måske lidt. Der må der komme nogle højdepunkter, som du siger, Peter. Lad os se i anden halvleg. Det kan selvfølgelig også være, at Iran er en helt stor sensation. De har da haft et par hjertede forsøg, synes jeg,